Action. Og godmorgen. Så er det Black Friday. Det er sort fredag. Det er mørk dag. En mørk grå novemberdag. Og vi må hellere få lidt lys ind, så det ikke er så mørkt. Klokken er lidt over 9. Jeg har trykket på den der snooze-knap 2 gange nu. Så er det ikke så mørkt mere nu. Åh, oh, det sneer derude. Der er slud. Yes, det er Black Friday med lidt grå dag. En grå fredag med lidt sne og slud. Jeg tror, der er koldt derude. Så kan I huske at tage nogle huer og vanter på. Men jeg er kommet op igen nu her. Og lad os få lidt lys på her. Den her mørke fredag her. Den her sorte fredag. Sådan der. Yes, men skal vi ikke skåle på det? Og så et glas cola. Fordi det er samme en lønningsdag også i dag. Min pension er nok kommet, og jeg har overført 2.000 til et kviklån. Som desværre ikke er helt nok. Så, og jeg har kun jeg har vist kun lige 100 kroner tilbage til december her. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Jeg er glad for, at jeg bare betaler mine regninger. Men jeg har kigget der var sådan stopper som elektronik. Der er nok nogle der er gode tilbud, der er der. Men jeg køber nok et spil for Steam. Jeg er så lige vågnet lidt ekstra. Ja, skål. God fredag. God Black Friday. Lad os få slået det her væk. Nu er klokken 7:09 her. Sådan der. Men jeg køber nok et spil på Steam, som hedder Take on Mars. Til til 5 euro. Ja, undskyld, jeg snakker lidt mærkeligt. Jeg er altså lige vågen, der er. Så jeg har sovet mega sent igen. Men jeg kører ikke American Truck Simulator lige nu. Det gør jeg så en eftermiddag. Det bliver for meget det der med, at jeg spiller 2 gange 3,5 timer hver dag. Det vil jeg gøre igen på et tidspunkt, men jeg skal lige have nogle dage, hvor jeg lige får noget mere søvn om natten. Så skal jeg lige have. Jeg kan da godt vise, hvad for et spil jeg vil købe. Men jeg tror lige, jeg skal på min netbank og finde ud af, om der min pension er kommet. Yes, det er min Steam butik ønskeliste. Men jeg køber nok bare et nyt spil. Der er mange. Den der 3D Mark er altså rigtig billig nu. Den har jeg ønsket mig. Den burde jeg altså næsten købe. Så problemet er, jeg har ikke så mange. Men det er altså næsten 4 euro. Kan man altså få et nyt spil? Nej, det er... Og der er altså mange gode... Men det er der hele tiden. Der er ikke en grund til, fordi der er også hele tiden, der kommer på tilbud. Men for 10 euro. Blackwake. Det var godt nok. Det var billigt. 3 euro. Hvad er Blackwake?
Det kunne godt være noget. Det er sådan et piratspil. Det er en hajer, der er set, synes jeg. Det kunne godt være noget. Om jeg kan spille det alene. Det er jo bare problemet er det, at jeg er også blevet sådan en ældre mand. Det er også heller ikke alle spil, jeg kan spille, fordi hvis man skal sidde og klikke helt vildt rundt. Multiplayer Naval. Det kan godt være. Det var der billigt i hvert fald. Team. Ja, problemet er, at jeg spiller jo ikke med lyd. Der er også et andet spil, der minder mig om det her. Det er ikke det spil her. Det er også en piratspil, hvor man har sit piratskib, og man sejler rundt. Jeg tror ikke, det er det her. Det kunne godt. Yes, det var ellers billigt. €3. Yes, det var ikke det. Men Blood and Gold Caribbean, det er også et piratspil. Der er også et andet et her. Yes. Det kan være, at jeg bare skal købe bare for at købe, men det er altså ikke meningen, at jeg skal købe for over 100 kroner. Jeg har noget lignende, der er piratspil her. Yes, det kunne godt være, at der også er en anden en, der var et brætspil heroppe også. Blackwick, der kunne man altså lige få, der er altså €2, der er altså ikke mange penge, det er 16 kroner. Så også man kan få nogle timer til at gå med det. Cooks. Serve, det lister også sådan et træ, men det vil jeg så køber man mange af de der. Det er for 2.000. Ja, så det kan man altså få i gratis spil på app. Der er mange sådan nogle madspil der. Det er sådan et klikspil, hvor man bare skal sidde og klikke helt vildt hurtigt på alt muligt ting. Yes. Men det var ellers billigt. Det var €3. Det er sådan helt vildt stressende spil, man skal sidde og klikke på alt muligt ting og servere indenfor, og så har man noget tid. Det overgår jeg ikke lige rigtigt, det gør jeg ikke, jeg har jeg. Der kan man altså få gratis på det kan man få gratis på på alle de der er masser af sådan nogle spil. Nej, den der Blood and Gold Caribbean, det kunne godt være, at der er noget, der er €2, men problemet er, når man lige køber sådan 3, 4, 5, 6 spil, så bliver der altså lige hurtigt rigtig mange penge. Så er der sådan en Cooking Simulator 3D. Og
Det er... Yes. Der er også en... The Evil Bank Manager. Det er der også, men der er ikke sådan meget grafik i det. Der er mange gode spil, der er der. Det er også svært. Der er også en golfspil. Golf with your friends. Det kunne også være sjovt. Men det er et spørgsmål, om man gider at sidde og lave det i mange timer der. Nej, det er sådan noget minigolf, faktisk. Det er ikke sådan rigtig golfspil. Det er sådan noget minigolf-fantasi, men det kunne sikkert være meget sjovt. Lad os nu prøve at finde det der spil, Take on Mars. House Party, Hurt World. Der er også det her Jalpono. Også lidt mærkeligt bilspil. Det har jeg også kigget, man skal... Kører gennem der. Men der er grafikken altså lidt mærkelig. Det er 2 minutter. Jeg overgår ikke lige at sidde og kigge på nu. Ja, prøv at se. Nå, det var ikke sådan en, det var ikke sådan en kort video her. Hold op, det var en lang video. Men nu må jeg lige finde det der spil frem. Life is Strange. Hvornår er jeg født? I 1903. Yes, life is strange. Det er overvirkelig. Lad os komme tilbage igen der. Det er næsten før. Lad mig nu vise det spil, jeg køber nok. Lad mig bare købe det spil der. Take on Mars. Og det kan godt være, at jeg skulle købe det der piratspil, multiuser. Men ellers havde jeg også tænkt mig, at sådan et spil hedder The Outlaws of the Old West, havde jeg også tænkt på. Og det er så 12 euro. Planet Zoo vil jeg rigtig gerne have. Det koster så bare 45 euro, det har jeg ikke penge til. Jeg så også en mega spil der, Project Cars 2. Der er mange gode, Rift. Masser Civilization kunne jeg også godt tænke mig at prøve. Men det er så fedt, men det kan jeg ikke nu. Jeg kan godt købe en masse. Så har vi en Take on Mars. 5 euro. Yes. Der har vi det spil, men nu er vi løbet ud af tid. Welcome to Mars, the most exclusive destination in our solar system. Located. Det er jo det spil, køber jeg nok. Men nu er tid, nu kan I have en rigtig god Black Friday, Black Friday. Og skål, god fredag, god weekend. Jeg vil lige online på min netbank og se min pension komme, det ved jeg ikke nu. Men det kan jeg se, hvis jeg har en besked. Det tror jeg nok, fordi jeg har fået en besked af, at mit kviklån er sådan betalt. Yes, giv en god fredag. Jeg vil uploade den her video her. Nu er jeg i hvert fald op her. Yes, godt.